Velkommen til lektion 2 om kemi på C-niveau. I dag der skal vi se på, hvad alting er lavet af. Og læringsmålene med i dag, det er, at vi gerne skal kunne relatere atommodeller til det periodiske system. Vi skal gerne kunne forklare atomers opbygning. Og sidst men ikke mindst, skal vi gerne kunne aflæse antallet af protoner, elektroner og neutroner, samt atommasse og atomsymboler i det periodiske system for hver grundstof, der findes et spørgsmål, filosofisk spørgsmål, man kan stille sig selv, og som man har stillet sig selv i mange, mange år, det er, kan man altid tage en ting og dele den i to dele, og så tage de to dele og dele dem i to dele, og så tage de to dele og dele dem i to dele, og fortsætte sådan for evigt. Hvis svaret på det her spørgsmål, det er ja, så må det jo betyde, at lige meget hvor lille en ting vi finder, og altid kan dele den i to, så vil det jo have den konsekvens, at der ikke findes en mindste ting i verden. Altså ligesom at tingene, jo mindre og mindre de bliver, der, den række vil være uendelig, og vi vil aldrig nogensinde nå til et punkt, hvor vi ikke kan dele noget i to. Modsat kan man sige, at hvis man, hvis svaret til det her spørgsmål er nej, og man på et eller andet tidspunkt finder en ting, der er så lille, at man ikke kan dele den i to, så er det meget kontraintuitivt i forhold til, hvordan at vi normalt opfatter verden. Når vi ser ting i hverdagen, så tænker vi jo, så kan vi altid godt forestille os, at man kan dele de ting i to. Måske ikke to lige store dele, men man kan altid godt tage en, en, splint af en stol, og så har man egentlig to dele. Og den her idé er sådan set noget, som selv de gamle grækere, de tænkte på, og i år 400 før vores tidsregning, der fandt de gamle grækere på, at de her atomer, de måtte altså findes. Og de kaldte dem atomer, disse mindste dele, fordi at atom på oldgræsk betyder udelelig. Så gik der ikke mere end 50 år, og de græske filosofer var så nået frem til, at ikke nok med atomer fandtes, men der fandtes også lige bestemt fire og det var de fire elementer, som vi godt lidt kender. Nemlig ild, vand, luft og jord. Det var altså den sådan her, at øh, udover at sige, at alting så bestod af ild, vand, luft og jord, så begyndte man også at tillægge de her fire elementer, eller fire atomer, nogle egenskaber, og man begyndte at tillægge dem en sådan bestemt funktion for den menneskelige krop, og man begyndte at tillægge dem sådan en bestemt tidspunkt på året, hvor de var meget stærke, og det her med at tænke på de her fire atomer som noget som meget særligt, det var noget, der var meget gennemgribende for oldtidens samfund. Og det var faktisk en idé, der først rigtig blev afskaffet, da vi nåede 1800-tallet. For i 1800-tallet, eller i forbindelse med den franske revolution, der nedbrydes det her begreb, eller den her tanke, som grækerne har haft om at disse fire for, øh, elementer var de fire atomer der fandtes og det sker i forbindelse med at nogle kemikere eller tidlige kemikere de ser på vand og de formår altså at spalte vand til to nye stoffer hydrogen og oxygen og dermed så viser de jo at at grækernes idé om at vand i hvert fald var en ting, der ikke kunne nedbrydes til mindre ting. Den er ikke rigtig. For her der har man altså fået lavet to nye ting, som ingen af de to er vand. Det er først vand, når de bliver sat sammen. Og dermed så gør man også op med sådan grækernes idé om, at de her fire atomer er de fire atomer, der er. Og man begynder at tænke mere over, at lige præcis den her egenskab med, at hvis man ikke kan splitte det stof, man ser på, mere end, end, øh, end man allerede har gjort, altså er fundet ned til, at den ting, man har, den er udelelig Så er der tale om atomer. Og det betyder egentlig, at meget hurtigt finder man ud af, eller man, man indser, at mange af de stoffer, man har kendt helt fra gammel tid af, også må være atomer. Så ud over hydrogen og oxygen, der har vi også mange af de atomer eller grundstoffer, som har nogle af de gamle navne. Som f.eks. jern eller kover eller sølv. Det er nemlig så sådan, at rene stoffer, som ikke kan nedbrydes til andre ting, altså atomer, det begynder man så at kalde for grundstoffer, og dem finder man i takt med, at man har defineret den her form for grundstof, flere og flere af gennem tiden, op til i dag, hvor vi har 118 grundstoffer. Og grundstofferne, det var altså det, som man definerede som noget, der ikke kunne deles. Der går dog ikke mere end cirka 100 år, og så finder man ud af, at øh, de her atomer, de udelelige ting, øh, kan vi faktisk godt dele i tre ting. Nemlig i tre partikler, der hver har sin forskellige ladning. Protoner, neutroner og elektroner. Man øh, tænker dog, at begrebet det er nu så brugt at øh, på trods af at atomer betyder udelig og at atomer så sådan set er delige det øh, går vi ikke så meget op i og vi beholder navnet men alle atomer består altså så af protoner, neutroner og elektroner og det er sådan at protonerne og neutronerne er nogen der ligger inde i midten af atomet i en kerne og alle elektronerne de ligger så i nogle skaller eller baner rundt om kernen og i det her karbonatom, der kan vi se her, at der har vi altså seks protoner og seks neutroner inde i kernen, og så har vi seks elektroner, der ligger rundt om i nogle baner. Det er så også sådan, at de her tre partikler, de har en, den særlige egenskab, at lige præcis protonen kendetegnes ved at have en ladning på plus 1, den neutronen kendetegnes ved at have en ladning, der er neutral, altså at have en, ikke at have en ladning, og elektronen kendetegnes ved at have en ladning på minus 1. Og når man ser på atomer som her, hvor vi ser på det der hedder Bohr's atommodel, som altså er modellen her om at der er en kerne og så elektroner i nogle baner rundt omkring, så ser vi som udgangspunkt på neutrale atomer. Det vil sige altså atomer hvor der så må være lige mange protoner og lige mange elektroner. Men det er altså som udgangspunkt. Vi kan sagtens have nogen, hvor det ikke er tilfældet, men som udgangspunkt, der er det det, vi ser på. Det er så altså sådan, at øhm, på trods af, at man har snakket om, og at grækerne i mange tusind år har snakket om, at der måtte findes nogle ting, som var udelelige, så har man aldrig rigtig vist, at man har aldrig rigtig kunne se det. Det har kun været en filosofisk tanke, at det måtte simpelthen være tilfældet. Og i starten af 1900-tallet, der går en kendt videnskabsmand ind, der hedder Albert Einstein, og han laver faktisk et matematisk bevis for, at hvis atomer er så små, som vi regner med de er, og de vejer så lidt, som vi regner med de gør, så kan det godt at vi ikke kan se dem, selv i vores bedste mikroskoper. Men vi kan regne ud, at hvis vi har atomer som dem, der sådan findes overalt, og som hele tiden bevæger sig, så må de også, når de bevæger sig, så må de ramle ind i større ting. Og hvis vi kigger på noget, som er meget let, men så stort, at vi kan se det i mikroskop, så må det være sådan, at de tilfældige bevægelser, som atomer laver, det må kunne få noget til at bevæge sig. Og det eksempel, vi skal se på, og som Albert Einstein også så på, det var pollen. Så, Einstein han kommer med en teori, som er matematisk, som så sådan her ud. Den skal man ikke kunne til eksamen, men han forudsiger sådan set meget, meget præcist, at hvis man kan kende, hvor meget sådan et atom det vejer, og hvor meget det fylder, så kan vi godt forudse, at det må bevæge sig på en bestemt måde, og derfor så må vi kunne se på nogle større ting, at de bliver ramt af de her atomer. Og det kommer der lige her et link til en video, I gerne lige må se om. Det, som I kunne se på videoen før, det var, at man så øh, et kar med vand, og så så man, at der var noget pollen i det her vand i nogle, form af nogle store partikler, og det, man egentlig kunne se, det var, at de her pollenpartikler, de stod sådan og rystede. Og det var ikke, fordi de sådan rystede en, en sådan bestemt rystning, de rystede ikke sådan bare mod højre eller bare mod venstre. Det var rimelig tilfældigt, hvordan de agerede. Og det var sådan set også det, Einstein forudså, at hvis atomerne fandtes, og de bevægede sig på en helt tilfældig måde, så vil de her pollenkorn, som atomerne støder ind i, vil så også bevæge sig helt tilfældigt. Og dermed der kan man sige, at Einstein han egentlig viste for første gang, at atomer rent faktisk er noget, vi har. Det er ikke bare et, et sådan et filosofisk koncept, eller en sådan hjælpeting, vi sådan opsætter en model for, som ikke rigtig passer. Men det er rent faktisk noget, øh, som findes rent fysisk. Godt så. Så har vi det periodiske system. For det er sådan, at sådan som naturvidenskabsmænd de fandt flere og flere af de her grundstoffer op gennem det 18. og 19. århundrede og det 20. århundrede, så samlede man dem i tabeller. Og på et tidspunkt der fandt man, der fandt man en tabel, som øh, man kalder det periodiske system, som man simpelthen sagde, at det her det er den bedste måde, vi kan opstille de her ting på. Og i det periodiske system, der har man så opstillet alle grundstofferne, og man har gjort det øh, øh, på en måde, som er, er meget logisk på rigtig mange måder, men som først og fremmest går ud på, at man opstiller grundstofferne efter, hvor mange protoner de hver har. Så Det vil sige, at først i tabellen, der står grundstoffet, der har én proton, hydrogen. Så går man videre til grundstof nummer to, som er helium, som har to protoner. Så kan man videre til grundstof nummer 3, som har tre protoner og så videre. En ting der værd at bemærke her, det er også at det vil sige, at grundstoffer er altså i bund og grund defineret ved antallet af protoner, de har. Og som jeg sagde før, det, i det periodiske system, der, kan man, der er de sat op på den måde, at de er neutrale, så der er antallet af protoner og neutroner det samme. Men som udgangspunkt, der kan man sagtens have, et grundstof øh, med et forskelligt antal elektroner og forskelligt antal neutroner, så længe at protonantallet er det samme. Det er altså det der afgør, hvorfor en grundstof vi ser på, et hydrogenatom har altid én proton. Et carbonatom har altid 6 protoner, og sådan er det. Men det der så kan være, det er jo at som jeg lige sagde vi kan have flere forskellige udgaver af det samme atom, fordi vi jo lige præcis skal have, at der er et forskelligt antal elektroner i atomet. Så snakker man om joner. det er en anden forelæsning, men der kan også være et forskelligt antal neutroner inde i kernen på de her atomer. Og hvis man har det, så kalder man de her forskellige udgaver af atomet for isotroper. Og i kemi, der er de rimelig kedelige, fordi at antallet af neutroner, det har næsten Intet at gøre rent kemisk Det er meget meget lidt forskel Der er på forskellige isotropers kemi øhm, Så derfor der lærer vi meget meget kort Om den her forelæsning Og så bruger vi det ikke særlig meget fremadrettet Men hvis vi ser på Et et udsnit Af et periodisk system Så har jeg her medtaget øh, Det atom, eller det periodiske system Som jeg linker til nedenunder. Og her der kan vi så se En masse symboler, en masse tal Og det er vigtigt at kunne huske, hvad alle de her symboler og tal står for. desværre er det også sådan, at det er ikke helt konsistent i alle de, grund eller de periodiske systemer, der findes, at man bruger de samme placeringer til de samme egenskaber. men nu fortæller jeg mig igen, hvordan det står i det periodiske system, jeg bruger. Her i højre der kan vi se, at der har vi to tal, og det er altså antallet af elektroner, der er i skallerne rundt omkring atomet. Så her der kan vi se, at der har vi første skal, der har vi to elektroner, i anden skal har vi syv elektroner, og hvis den her deler det her grundstof, så havde flere skaller, så ville de komme hernede under tredje skal, fjerde skal, femte skal osv. Her i midten, og det er måske noget af det eneste, som egentlig er helt konsistent i alle periodiske systemer, der skriver man atomsymbolet. Og atomsymbolet her, det er det store F, og et atomsymbol består altid er et stort bogstav, og så muligvis et lille bogstav. Aldrig tre bogstaver, aldrig et lille bogstav først og så et stort, og heller aldrig to store bogstaver. Altid et stort bogstav først, og muligvis et lille bagefter. Ned under det, der er det også meget normalt, at man så skriver navnet på det her to, man ser på. Her kan vi se, at det er fluer, og fordi det er en isotrop, vi kigger på, der har fluor også fået et navn her, eller et tal, fluor 19, som hænger sammen med antallet af neutroner og protoner, det har inde i kernen, som også står her, 19. Og det er altså fordi, vi ser på en isotrop. Hvis vi ikke så på en isotrop, der ville der bare stå fluor, og det er det, vi normalt gør i kemi, der vil vi bare se på fluor. Nede under navnet her, der står så atommassen også kendt som molarmassen. Den kommer vi til at se mere på senere. Og så her der har vi to tal, som jeg lige sagde. Når man ser på isotroper, er det meget normalt at opgive, hvad står der egentlig inde i kernen af neutroner plus protoner. Og så nede, når der er hvor mange protoner er der i det her atom. Og antallet af protoner var altså også, også det, der bestemte, hvor det stod i det periodiske system. Så i og med, at fluor har ni protoner, så er det det 9. grundstof i det periodiske system. For at lige vise, hvad forskellen er, hvis vi fjerner en neutron fra den her fluorforbindelse, så kan vi se det herovre. Her har vi nemlig isotropen af fluor, fluor 18, der stadigvæk har to elektroner i sin første skal og syv i sin anden. Det var jo det samme, når man havde to isotroper. Den hedder stadigvæk store F som atomsymbol, den hedder stadigvæk fluor, nu hedder den bare fluor 18 atommassen er anderledes, fordi en neutron vejer noget, så hvis der er en mindre, så vejer selve atomet også noget mindre. Vi kan se, at der er stadigvæk 9 protoner. Det var jo det, der afgjorde, at det faktisk var fluor. Og så kan vi se her, at inde i selve kernen, der er der altså et, øh, en partikel mindre. Og i og med, at der er 9 protoner her begge steder, så må vi jo gå ud fra, at det betyder vel så også, at der er 9 neutroner, fordi der skal være 18 i alt, og så herover der må der være 10 neutroner, fordi der er 19 i alt. Bare lige for at se på det, har jeg her også taget oxygen med, eller en isotrope oxygen, og der kan man se, altså, hvis man bare går ned en enkelt proton for en af de her, så sker der mange ting ved det atom, man ser på. For det første, så skifter det jo selvfølgelig ned til, at der er kun er 8 protoner i det, Derefter så kan vi også se, at vi har fået et helt nyt grundstof, så vi har et helt nyt symbol, vi har et helt nyt navn, og vi har øh, også færre elektroner i, øh, i atomet. Her har vi kun to i første skal, og seks i anden skal. Det er også en helt anden masse, og igen, øh, fordi vi ser på en isotrop, der kan vi også se her, at antallet af, atom, eller af partikler, vi har i kernen, den er også forskellig. Og til allersidst, der vil jeg bare lige vise et billede fra IBM. Jeg fortalte tidligere, at Einstein han viste, at vi matematisk kunne udregne, hvordan at atomer bevæger sig rundt, og ved at se på pollen der kunne vi forudsige, at atomer rent faktisk findes. Det er dog i dag sådan, at vi endelig, og det er nok i løbet af de sidste 10 år, har fået udviklet mikroskoper, der er så kraftige, at vi faktisk kan se helt ned, på atomart niveau. Så her der har vi et billede af et molekyle, der består af nogle carbonatomer og nogle hydrogenatomer. Og så her der har vi et, et ægte billede, der er taget med det, man kalder et elektronmikroskop. Og der kan man, ikke lige så tydeligt som her, men, men man kan godt se omridset af, at vi har de her, man kan sige, huller. Og vi har den her kantede struktur, Hele vejen rundt. Øhm, så i dag øh, der er der ikke så mange, der længere laver det her eksperiment med at se på pollen, for vi kan bare gå ned i kælderen til vores mikroskop og så tage et billede af nogle ægte atomer. Så tak for den her gang.